Altså, så er man tilbage til endnu en video. Og velkommen til en draft challenge, mine damer og herrer. Altså, sidst jeg lavede det, der... Det var lige for Opinions, der lavede YouTube der. Ej, så. Det var det for i dag. Tak. Anyways, jeg tænkte, i dag der kunne det være sjovt, hvis jeg udfordrer mig selv i en video. Jeg har til tider snakket om, at jeg går åbenbart utrolig meget op i fodbold allerede. Ja, jeg er en nørd og en taber og... Ja, yeah. Så jeg tænkte, at når de fem spillere lige kommer frem, så skal jeg simpelthen gætte, hvem der er den yngste. Og så må vi jo se, altså hvis jeg så får ret, så må jeg selvfølgelig tage, hvem jeg vil. Og hvis det er, at jeg ikke får ret, så tager vi en random. Og jeg tænker sådan, hvis jeg gætter den yngste, så behøver jeg nødvendigvis ikke tage den yngste. Det er ikke sådan det går ud på. Det går bare ud på, at jeg skal gætte, og så kan vi altid lave yngste draft en gang i tiden. Så vi finder ud af det. Men prøv at smide et like for mere draft challenge. Jeg vil gerne lave mere af det. Jeg vil gerne lægge det ud i hvert fald minimum en gang om ugen. Så hvis der har nogle idéer, skriv ned i kommentarfeltet. Og subscribe, hvis I er nye. Det vil jeg da sætte pris på. Det vil da være super, super lækkert. Men lad os springe ud i det. Og jeg bruger altså mønter. Jeg bruger coins her på det. Så det har altså også bare med worth it. Det har været med at være en banger video det her. Se, så formation, der er alle jo lige gamle. Alle sammen 11 år. Normalt så er det illegal. Men vi vælger at tage en 4-3-1-2. Ej, vi går for en klassisk 4-3-2-1. Fordi så får vi også lidt kender med. Det tænker jeg er fint. Okay, nu skal vi gætte simpelthen, hvem der er den yngste her. Den er faktisk meget nem. Det er Sancho. Det kan jeg næsten med sikkerhed sige. Det er vel nærmest kun Hazard her, der kan være yngre. Han er fra 93, og Sancho han er fra 2000. Og jeg, Griezmann og Hazard, nej, de er ikke ligefrem fra 2000. Så vi får simpelthen lov at vælge frit her. Jeg tager en Shevchenko. Vi går med det. Jeg kan godt lide det lidt for Ukraine her. Lige prøv noget andet. Så får vi sådan en icon. Nem at linke op. Det ser godt ud. Venstre angriber. Lad os se. Der kommer nogle gode her. Okay. Se, nu bliver vi testet lidt mere. Men jeg skal gætte, hvem den yngste er her, og jeg står lidt i Sterling, sådan umiddelbart. Jeg har nogenlunde styr på alle aldre her. Jeg mener, at Insigne, han er 28, Griezmann 29, Mané er 28-ish, og så Sterling må vel være en 26 eller sådan noget. Hvis jeg har ret i alt det her, skal vi lige tjekke for sjov, jeg går alt for meget op i fodbold. Jeg mindes, at alle de her fire spillere, undtagen ham der mærkeligt fra Spanien, har jeg søgt op på et tidspunkt, hvad deres fodbold er. Er jeg unormal her? Altså, er der andre jer, der også gør det? Jeg bliver simpelthen nødt til at vide, det er simpelthen for mærkeligt. Sådan, det er lidt for fuck. Jeg siger Sterling, og så må vi se. Han er fra år 94, så han er været, han fylder 27 år, eller hvad, sådan lige hurtigt regnet. Men ja, han er fra 94, han er fra Spanien for 7... Hvad? Ej, det er jo ikke fair. Det er jo ikke sjovt. 97, han ligner en på 33. Nå, men altså, så fik jeg jo den forkerte. Der er jo ikke... Vent, hvad? Altså, er jeg helt væk her? 94... Prøv lige vent, så Sterling han fylder hvad, 27 i år, eller hvad? Og så ham han fylder... Hvad fanden fylder han? Fylder han 24? Aha! Der er også nogen, der har løjet lidt om noget pas her, det kan jeg da godt se. Nå, men så, jamen, jeg tager en random, så vi går lidt frem og tilbage, og vi trykker 3, 2, 1, kom! Ja, okay, Griezmann, det kan vi leve med. Højre angriber, come on, yeah. Lad os lige se, ja, så skipper vi. Nogle af jer nok tænke med, hvorfor skipper vi, men lad nu være. Vi skal ikke tide at gætte på non-reakum-spiller. Det har vi simpelthen ikke tid til. Center mid, lad os se, hvad vi kan få her. Kom. Hvad fanden er det her? To be honest, jeg vil faktisk gerne have Renato Sanchez, så jeg bliver sådan lidt nødt til at gætte, hvis jeg sådan føler et behov for, at jeg gerne vil have nogle af dem. Men jeg gætter også på, at Renato Sanchez er den yngste her. Jeg kan simpelthen ikke forestille mig, han er 97. 87, 93, 86, 93. Så ja, han var den yngste. Så jeg havde ret derfor, så tager jeg også Renato. Næste center midt. Come on. Lad os se. Hvor bliver vi testet? Ja, okay. De Jong er der. Bernardo Silva. Luis Alberto, han er sådan yngre, end hvad man lige tror. Han er sådan 26 eller sådan noget. Partey, han er 27 mennesker. Altså, jeg sådan mit hurtige gæt vil være De Jong. Men Bernardo Silva er også bare okay ung. Men jeg tror, De Jong, han er... Er han sådan noget 22? Men er det for ungt? Ej, jeg tror, han er sådan 22 eller sådan noget. Prøv lige at være. Okay, Bernardo Silva. Vi gætter på De Jong forresten. 94, 93, 88, 92, 97. Så hvad er han? Han fylder hvad? 24 år eller sådan noget? Det skal nok meget. Ja, okay. Så han er den yngste, så vi havde faktisk ret. Og vi må vælge, hvem ved. Og vi tager selvfølgelig De Jong. Giver et strongling til Griezmann. Det synes jeg egentlig giver meget fin mening. Næste center midt. Det skal også gå lidt hurtigere måske det her. Så vi prøver altså bare at gætte hurtigt. Vi gætter på Kimmich. Hurtigt gæt. 92, 88, 92, 95, 96. Kan jeg sige? Altså hvad? Random. Tid til random. Come on. Giv mig noget godt. Og vi tager... Ja. Rakitic. Ja. Højre bak. Lad os se. Hvad bliver det? Come on. Yeah. Vi får en what if. Okay. Den vil jeg faktisk virkelig gerne prøve. Jeg ved ikke hvorfor. Sådan lige meget med kemi. Det er nogle lidt ældre her, ved jeg. Men jeg ved ikke hvor gammel Mbappé er. Jeg har ingen idé. Men jeg vil næsten skyde på, at han er den yngste. Walker i slut 20'erne.
Og spille Quetta i start 30'erne. Jesus Navas må simpelthen også enten sådan i 30'erne, eller sådan slut 20'erne. Roberto er også 28 eller sådan noget ish. Jeg tror, han bare på er den yngste. Men jeg ved fandme ikke, hvor gammel han er. Nå, 85. Er Jesus Navas så gammel? Holy fuck, han er 35. Ja, okay, jeg har styr på fodboldalder, men jeg lærte noget nyt. Jeg troede også, han var, som jeg sagde, slut 20 og start 30 ish. Men jeg tror ikke, han var 35. 85, 95, den er god, den her. 90. 89, 92, så vi havde faktisk ret med en barbo, og vi tager os en barbo, vi skal prøve noget nyt her. Og ja, hvis I ikke ved, hvor jeg kigger, så kigger jeg på fødselsdatoen, og dem, der selvfølgelig er tættest på 2021, er selvfølgelig dem, der er yngst. Det er bare lige til folk, der gerne lige vil følge med sådan matematisk. Nå, centerback, come on, Ramos, Forbi, Alaba, okay, det skal gå lidt hurtigt med gæt. Marcelo der, han ser gammel ud. Jeg siger Alaba, men jeg kunne godt blive triggered på den her. 87, han var gammel. 86, han er gammel. 77. What? Manden er 43 år. Manden er 43 år. Og du spiller, hvad? 77, 92, 85, 87. Så vi får faktisk lov til at vælge, fordi vi gætter på Alaba. Og jeg tager en Ramos til venstre siden. Umiddelbart, det er vel lidt noget La Liga, vi kører her, så det gør vi da bare. Næste centerback. Lad os se, hvad vi kan få her. Skal vi tage et hurtigt gæt? Upamecano er faktisk et godt gæt, så det gætter vi på. 94, 92, 96, 91 og 98. Vi har faktisk ret her. Jamen, vi tager Upamecano. Han linker med Mbappé derovre. Ikke selvfølgelig fuld link, men det giver da lige et lille link derovre. Så det er faktisk fint. Det, jeg kan godt lide det her draft indtil videre. Venstreback. Lad os se, hvad vi kan få her. Og vi tager endnu et... Dalot, hvor gammel skulle han være? Digne er vel også en sådan midt-20'er-ish. Men ham der, Dalot... Det er jo en future star. Er det ikke en future, så giver det jo god med. Han burde være yngst. Ellers er det scam der i EA. Så er det direkte scam. Jeg siger Dalot fra AC Milan der. Så lad os se. Marcelo, 88, 93, 99, 93 og 8. Wow, det var til... Han er selvfølgelig også future star. Hvorfor lægger jeg mærke til sådan noget? Nå, men jeg havde jo ret, ikke? 99 og 98. Ja, så jeg havde faktisk ret. Og vi tager selvfølgelig... Vi tager ham i hvert fald. Han linker perfekt, så det er jo fint. Målmand, lad os se, hvad kan vi få her. Come on, Jake. Come on. Kæppe er der blandt andet. Der er lidt nogle randoms her. Ja, jeg gætter faktisk på Kæppe. Jeg tror, han ser i hvert fald også yngst ud her. Så han ligner en lille baby i forhold til de andre. Så lad os se. 94, 90, 94, 95 og 95. Jeg sejler på den her. Vi tager random. Vi tager 3, 2, 1. Jeg trykker her. Det kan... Og så får jeg ham, selvfølgelig. Det er lige før, han burde være... Forstod I den joke? Okay, det er måske lidt gammel. Reserver. Lad os springe ud af det. Lad os se, hvad vi får her. Næste! Og det bliver en højt rated spiller. Det bliver... Han er 22, kan jeg hurtigt sige. Og så han er den yngste her. Han er den yngste, fordi de alle sammen er fucking gamle ved siden af. Let's go! Vi får 87, 98. Kan det ikke passe, han er 22 så? Jo, det kan det vel godt. 98, 85, 89, 92. Ja, yeah, ja. Yeah. Så Ødegaard. Ham tager jeg selvfølgelig. Jeg kan ikke gå udenom Ødegaard. Det kan jeg ikke. Han får intet kemi. Det er så fint. Det er lige som det skal være. Vi skal gerne have noget Premier League nu. Sådan. Vi skal lige have noget på center midt position, som giver mening her. Så come on, lad os lige få noget center midt, nej, Bruno, okay, der har vi, fuck, der er pres på nu. De Jong der fra Sevilla, han er okay ung, tror jeg faktisk, fra Ajax, Mincha. Jeg skyder på De Jong, jeg tror han trigger mig, jeg tror han er ligesom mig og forskæg tidlig i sit ungdomsliv, jeg tror det er De Jong. Vi siger De Jong, og han er fra 89, så han er gammel, det er godt. 92, ja, 94, ja. Og 94, ja. Sut min fede fuck. Random, 3, 2, 1, come on. Det tager vi i hvert fald gerne. Det gør vi i dag. Vi får simpelthen Bruno Fernandes. Jeg tog det random. I kunne selv se det, jeg havde lukket øjnene. Det er hvad man siger sådan noget, fordi det gør jeg ikke. Næste. Lad os se, hvad der kommer frem. Der kommer en Hazard. Der kommer en Messi. Der kommer en Salah. Salah er det, vi mangler på det her fremragende hold jo. Oh my god, der er pres på. Se, så Poto, du har simpelthen for meget skæg. Du er for gammel. Altså, Hazard, old as fuck, past his prime. Bernardo Silva, masser af skæg, sød fyr. Men han er ung, ved jeg. Han er sådan noget 25-26-ish. Messi, old as fuck, stadig god. Spiller på et dårligt hold. Nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, når jeg er Arsenal-fan. Og Salamanden her, han er også en 28-år-ish. Så hvem kunne konkurrere? Jamen, så er det jo Bernardo Silva. Det er Bernardo Silva, jeg siger Bernardo Silva. Lad os se. 92, ja, 91, ja, 94, ja, og vi fik ret, og derfor så tager vi selvfølgelig
Vi tager Salah, ikke? Vi tager Salah. Det gør vi, og vi får ham selvfølgelig ind på holdet. Perfekt! Træner, som det sidste. Åh, oh, shit, okay, der burde vi jo faktisk også skulle gætte. Så vi gætter på Lampard er den yngste her. Jeg kan ikke tjekke dem. Ja, Lampard er den yngste her. Prøv at se på de andre. De er past deres prime. Altså, der er ikke så meget der. Det er Lampard. Super! Okay, 89 kemi og hvad? 86 rating. Det er ikke dumt. Det tog også 100 år. Det var 5 års langt, tror jeg, den i sidste. Men nu har vi det ultimative hold, som skal vinde os den her draft her. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg prøver at sige. Solid midtbane. Jeg er fan af midtbane. Angrebet lidt anderledes, men jeg kan lide det. Og forsvaret ligner også nogen, der er klar til at fight for deres liv. Og Kepa er... Der er selvfølgelig også til at hæppe dernede. Wanka! Ja, 2 timer. Jeg fik ikke engang nogen team of the years frem overhovedet. Okay, jeg er fair. Okay, Bruno. Van Dijk. Metaforsvar. Jamen, det kan jeg ikke lige sådan magt i draft. Se ham. Griezmann. Ligger til Shevchenko. Og så er der 1-0. Ja, yeah, ja. Yeah. 6 minutter. Og hvad så? Hvad så, Shevchenko? Jeg kan lide det. Angriberinstinkt. Huh. Hvorfor filmer du ikke ligesom i virkeligheden, Salah? Shevchenko, der er straffe. Pause. Nej, pause. Der er jo straffe. Altså, hvad? Vi spiller uden frispark. Ja, ja. Sådan der. Okay, der er frispark simpelthen. Så vi spiller med frispark. Jeg skulle bare lige være sikker. Ja. Er det tid til en bas, Shevchenko? Han kan altså noget, Shevchenko. Der er en eller anden over ham. Jeg kan godt lide det. Angriberinstinkt. Kommer altså et løb der igen. Der kommer et løb igen. Og han hætter den. Ja, ja. Prøv at se. Hat-trick efter 30 minutter. Det er sådan, man gør det. Jeg kan godt lide. Ja. Altså, der er ikke så meget at sige. Vi får en 3-0 første runde. Vi har et rødt kort. Vi er lige glade. Han kan det hele jo. Han kan også chip nu. Kan han få ham til at race med? Ja, ja. Shevchenko, mine damer og herrer, vi er videre til næste runde. Kom nu! Og jeg er noget, jeg kom til at tænke på ved sidste runde. Sådan overvej, hvor metaforsvaren havde han alligevel ikke kunne gøre mod Shevchenko. Det siger alligevel lidt okay. Ej, okay, prøv at se forsvaret igen. Er han offside? Jeg tror faktisk ikke, at han er offside. Og der er straffe. Der kan ikke være. Vi kunne ikke ellers have sweatet den. Han får rødt kort. Hvad sker der for, der er så mange røde kort i den her video? What? Det er selvfølgelig Shevchenko, der skal tage den. Altså nu, Shevchenko for prison, det er den her mentalitet, jeg har nu. Altså, der er ikke så meget der. Så vi chipper den stille og roligt. Og så står der 1-0. Kom nu. Hvordan kommer man så nemt igennem? Ramos, please, vær noget hurtigere. Det gad du ikke at være. Fedt. 1-1. Ja, ja. Jeg ser dig, Griezmann. Jeg ser dig. Du tager din tæmning og sætter det. Ej, en tæmning. Jeg kan lide det, Griezmann. Hold kæft, hvor god. Bare i virkeligheden. Prøv første gang. Ja, okay, det var også hans weak foot. Vi forsvarer Griezmann. Du er fin nok i virkeligheden. Skal lige siges. Okay, Barca fans. Slap af. He does what he wants. He does what he wants. Shevchenko, he does what he wants. Lad mig se et andet forsvar. Det er faktisk ikke så mega. Hvad er det for et hold? Det ser lidt mærkeligt ud. Det er fint. Vi er klar, ikke? Prøv lige at ramme os i panden, den her. Bum. Og ned rammer sig fødder. 1-0. Der er De Jong. Grisen. Det er godt lavet. Det er også godt lavet. Ødegaard. 2-0. Let's go. Kraftet med Salah helt over på venstrekanten her. Pas det er som at se Robertson fra Liverpool det her. Jeg kan lide det. Ned til venstre bak nu Salah. Hele vejen. Jeg kan lide det. Og han får simpelthen ikke bolden ud af det. Det var lidt. Jo, her. Værsgo Salah. Og så løber vi. Hele vejen tilbage. En vej. Okay, du mistede den igen. Tilbage igen, Salah. Tilbage. En vej, Salah. En vej. Og vi indkasserer. Salah, hvad er... det er meget godt lavet, det her. 3-1. Det ved jeg ikke lige, hvad jeg skal sige til det der. Det var lidt spicy. Det går han heller ikke rigtig holde til. Vi er i finalen. Simpelthen. Let's go. We are the champions. Jeg har lige jinxet det. Nå, okay, hvad ved vi? Okay, det er et anderledes hold i forsvaret. Jeg ved ikke, hvorfor jeg altid kigger på forsvar. Hele vejen, Shevchenko. He does what he wants. Shevchenko, he does what he wants. 1-0 efter 3 minutter. Det er lige lidt for tidligt, det her til at vi jubler. Ej, Upamecano, jeg er i chok efter den her episode. Det er sådan helt vildt, hvor ringe du er. Jeg troede, du var god. Babbo, Upamecano, mister bolden igen. Og så scorer han til det. Svin! Ja, det er lige... lige når man magter, ikke? Så skal jeg nok score. Det skal jeg da nok. Shevchenko, vi kan afgøre det nu. Og han skyder den bare ind.
Jeg har sigtet måske ud af langt hjørne. Men Shevchenko, he does what he wants. Der er ikke, der er ikke så meget om det. 3 minutter igen, vi får med 2 mål. Kom nu lige. Åh, jeg kommer til at lave en offside trap. Upamecano, er der noget tidspunkt, hvor du skal lave en redemption? Så er det nu. Ja, okay. Der, jeg nåede ikke rigtig hen til manden, men ja. Det er ikke, altså... Hvis han... Hold da kæft, det var ligesom mest mod at bruge tingene der. Nej. Åh, oh, det er sjovt, det er. Det er sjovt. Jeg kan godt lide det. Ja. Man, I'm gonna break my monitor, I swear! Det var det fede scener, det er altid noget, jeg kan se dem. Hvad fanden var det der? Altså sådan, jeg får en 3 i de 78. I swear! 15K-pakke, vi tager det, vi kigger positivt på det. Hvis jeg får Messi, så er jeg tilfreds. Så kan det jo være lige meget, om jeg runder draften, eller om jeg tager finalerne. Får ikke nogen walkout, vi kan ikke få Messi. Jeg vil bare gerne have Messi nu. Bare Messi. Altså, jeg er Messis største fan. Så giv mig lige Messi. Ingen walkout. Det er fandme ikke Messi. Fy for helvede, EA. Men tak fordi I gør så meget. Kæmpe fornøjelse, selvfølgelig som altid. Og husk selvfølgelig, skriv noget kommentarfeltet. Hvis I gerne vil se flere af de her draft chances, og hvad for nogle draft chances, så vil se i fremtiden. Smid et kæmpe like, hvis I godt kunne lide den her video. Og hvis I gerne vil se flere af de her form for videoer, så kan jeg se, at det er noget, jeg skal blive mere af. Subscribe, hvis I er nye, og alle slags meget. Vi ses selvfølgelig i næste video. Hej.